På skolekonsulenterne.dk kan du finde en lang række manualer, der kan hjælpe dig, når du arbejder med forskellige computerprogrammer. Manualerne finder man under knappen IT, og her kan vi se oversigten over de mange muligheder. Manualerne er ikke beregnet til print. De kan naturligvis printes og giver en god kvalitet, men ideen er nærmere, at man bruger dem som de er her på skærmen som et slags opslagsværk. Det vil vi gerne prøve at vise med manualen her fra Audacity. Vi klikker, og det tager et par sekunder, mens manualen hentes. Nu kan vi se, at manualen er åbnet, og vi kan med plus- og minus-tasterne zoome ud og zoome ind. Vil man printe, skal man bruge printerikonet her. Der er tale om en helt almindelig PDF-fil, og man får de almindelige muligheder, når man vælger udprint. Lad os prøve at rulle lidt ned. Alle manualerne er bygget op omkring en aktiv indholdsfortegnelse. Det kan vi se, at der dukker en lille hånd op, når man peger på et af overskrifterne. Jeg vil nu gerne vide, hvordan man går fra mono til stereo og vælger kapitlet. Klikker, og man kan se, at vi nu springer ned i teksten, så vi kan se nøjagtigt det, vi gerne vil vide noget om. Hvis vi lige går lidt ud, kan vi se, at det er et helt almindeligt dokument, delt op i sider. Har man brug for det, kan man naturligvis printe ud, men vi anbefaler, at man kigger på skærmen først og ser, om ikke det kan løse de problemer, man måtte have. God fornøjelse med manualerne.